fra nu af, så hver gang vi skal på stranddyst, så er der altså en straf til dem, der klarer sig dårligst. Nå, okay. I dag så har det jo været rødt hold, som der faldt ned først. Og det var Sigmund, som der var deltagende i dysten. Og no, derfor, nej, derfor, nej. Jo, derfor skal han sidde ind i det her i 3 timer. Det er faktisk 3 timer. Jo. Ej, det er løgn. Vi kan godt stille den i skyggen, men du skal være ind i det i 3 timer. Jeg går i panik, jeg får angst, jeg får myrekryb. Jeg kan slet ikke fordrage det. Der kommer ikke noget der ind vel til mig. Hvis du ikke kravler dig ind og er der i 3 timer, så rører rødt hold ud. Hvad? Han skal fandme bare se at komme ind i det bur, det kan jeg godt se dig. Are you fucking kidding me? Er det en prank? Shut the fuck up! Yeah! Det er så sjovt! Oh my god, hvor er det? Ej, hvor er I undseriøs! Fuck jer! Ej, jeg blev lige så dårlig tilpas! Oh my god! Jeg havde håbet på, at du var begyndt at kravle dig ind. Jeg kan tænke mig skæbne. Sigmund er seriøst den sjoveste. Altså, jeg elsker Sigmund, fordi han tror på alt. Og for fanden, Sigmund, du kan jo ikke engang komme ind i det der fiskenet. Det er ja. Det bedste, vi kan. Ej, yeah! Det værste af det hele, jeg tror faktisk, jeg ville have kravlet ind i bordet, hvis det var sandt, og hvis det virkelig galt. Nej. Foot massage, body massage, head and face massage. Men det er alt for dyrt, og det er og luksus. Og det kan vi gøre på hinanden. Det vi, ja, lige altså, præcis. Ja. Det kan vi gøre på hinanden. Det er sindssygt vigtigt at være fornuftig og ikke lade sig styre af sine cravings, fordi det her det er et spil, det er ikke en shoppetur i Vilka. Og måske et A. Ja. Et A. Kan vi så eventuelt koge det? Ja, skal vi det? Vi koger det. Jeg kan ikke lave mad. Jeg køber fryseretter hver eneste dag, eller pizza fra grillen nede på hjørnet. And I'm not even feeling guilty about it, honey. Jeg var mega bange for, at der var krokodiller i den flod, selvfølgelig. Men også frøer eller giftige fisk. Hvad hedder det, de der fisk, der kan spise en? Det er orange. Orange er kommet tilbage. Jeg tænker, fuck. Pis. Jeg tænker lidt, fuck. Der var lige lidt ro i lejren. Fuck. Man kan næsten altid høre en stemme. Derfor, fuck. Jeg frygter det værste. Ja. Det var, hvordan ser sengen ud, ikke? Det, ja, det, præcis. Det altså, alt andet er sådan set lige meget med sengen. Ja. Er klar? Jeg åbner for dig. Oh my fucking god! Nej! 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 Vi skal sove på gulvet! Nej! Fuck! Det er linser. Jeg skal ikke have linser. Jo, Mika. Så tror jeg, at ægtepart har taget sin tid. Ej, undskyld! Undskyld! Jeg bliver pisseirriteret over, at det tager så lang tid. Altså kom nu, vi er det sidste hold. Vi vil gerne have noget at spise. Altså, I kan da ikke... I er jo et ægtepar i Vilka. Altså, det tager det 3 timer. Hey baby, even though I hate ya, I wanna love ya, I want you. Pump it up, sis. Come on, yeah. Hvad er din twerk? Har du til at twerk? Jeg kan ikke twerk. Jeg kan slet ikke twerk. Nej. My ass is white and skinny. Nej, kom nu. Altså, jeg har heller ikke nogen at look på min bøn. Come on, ey. Jeg kan ikke, skat. Jamen, jeg kan jo ikke. Prøv at se. Jamen, jeg ved jo engang, hvordan man gør. Er det sådan der? Ja. Du gør det godt. Ja. Jeg kan jo ikke, skat. Det er pinligt. Jeg har da ikke set dig være ude og lede efter hverken frugt eller noget af de andre. Jeg har samlet brænde. Jeg har været med til at skære frugt. Jeg har lavet mange ting. Jamen, Grete, hun bidrager jo med bål, brænde, samling kokosnødder, samling feje ved vores terrasse. Ja. Synge om morgenen. Giv noget morgensang og noget motivation, ikke også? Det skal også til. Der er jo nogen, der skal gøre det. Ja, det er nok det. Kan man brænde kokosnødder? Nej. Nej. Jeg hjælper selvfølgelig til med at samle brænde. Det kan jeg ikke komme udenom. Kan du så komme i gang, Grete? Ja. Kan du så komme i gang, Grete? Ej, jeg håber bare ikke, der er dyr, der springer frem. Kan det her bruges? Ah! Jeg føler, vi er meget udsatte også, hold rød. Men så har vi også sagt til hinanden, at hvis vi kommer i en duel, så vil vi kæmpe alt, hvad vi kan for at vinde den og komme hjem til hytterne. Men hvad vokser ananas på? Er det træer? Ja, jeg tror, det er de der træer der. Jeg tror, det er de der træer der, fordi du kan se, det ikke er en normal palmestamme. Men hvis det ikke er palmetræer, ananas groet på? Vi har fundet noget! Er det ananas?
Det er en kæmpe agurk. Det er da sådan nogle... De lugter rigtig grimt. Det ligner jo sådan noget agurk. Squash? Ja, er det ikke bare agurk? Ej, hvor nice! Er det ikke det? Ej, vi får en kæmpe fangst i dag. Vi skal bare... Ej, ja. Og hvis vi så finder ananas oveni, ikke? Ej, så får vi jo et helt måltid. Hvis jeg skal være ærlig, så spiser jeg vitterligt aldrig grøntsager eller frugt. Jeg ved godt, det er totalt ikke okay, og det er totalt usundt, og alle de der fødevarer, mennesker, de... Men nej, det siger mig ikke noget. Til hvis kun Jaffa kom tilbage, og begge var ude. Det, ja. Det vil være dig. Ej, Simon. Grete, dog. Ja, ja. Nu skal du være sød. Ja. Jeg har for noget at spise. Grete kan ikke tænke på tom mave. Nej, for satan. Det, man har allermest lyst til, det er jo 100% sådan noget smeltet ost og toast og pizza-agtigt. En stor burger med pomfritter. Ristaffel. Hvad er det? Ristaffel. Det er jo ris med kage, sovs og kylling og lækre grøntsager. Er det Gretes livret? Ristaffel. Det er luksus. Altså, hvor vi kommer til, at vi sidder og drømmer om mad ved et bål. Ja. Ja. Jeg savner laks med dilddressing. Jeg savner kajsild på råbrødsmadder. Jeg savner makralmadder med mayonnaise og æg. Daddy. Peace out, hey, daddy. Daddy. Hey, daddy. Yeah. Vi ses. Bye, daddy. Bye, daddy.